pomelo! What even is that? Ordet pomelos lingvistiske oprindelse er usikker. Det mente måske at være en tilpasning af pampelmos, eller alternativt en sammensætning af det franske pomme for æble og melon. Pomelon, Citrus maxima, stammer fra Sydøstasien og kommer i 2 spændende varianter. En sød art, som har hvidt kød, og en sur art, som har rosekød, og som oftere bliver brugt som en altardekoration end spist. The Holy Mother of Citrus! Sidespor. Faktisk ikke helt forkert at kalde den det, for mange meget mere kendte citrusfrugter er hybrider af pomelon og andre arter af citrus. Vores citron Citrus lemon er resultatet af mødet mellem pomelo og den originale citron Citrus medica, den første europæiske citrusfrugt. Den søde appelsin Citrus sinensis er en hybrid af pomelo og mandarinen Citrus reticulata. Grapefrugten Citrus paradisi er en hybrid af pomelo og den søde appelsin, der som tidligere nævnt selv er en pomelo-hybrid. Så når man tænker over det, er grapefrugten i virkeligheden pomelons deforme og uelskede incestbarn. Shit got real. Men tilbage til vores stjerne. Pomelon er typisk større end og smager som en sød, mindre bitter grapefrugt. Elsk mig! Aldrig! Membranen omkring frugtkødsegmenterne er bitter og betragtes som uspiselig, og kasseres derfor normalt. I Kina anvendes skralden i en stir-fry med svinekød, og ellers bruges skralden nogle gange som marmelade, nogle gange bliver den kandiseret eller sukat, og nogle gange bliver den dyppet i chokolade. Frugtkødet spises traditionelt råt, dryppet med eller dyppet i en saltblanding, og af til dukker den op i salater eller sammen med yoghurt. Den kan dyrkes fra frugtens kerner, hvis man ikke lader dem tørre ud inden plantningen, og hvis man har tålmodighed til at vente det i gennemsnit 8 år, før planten blomstrer og giver frugt. Eller man kan putte den på en anden citrusgrundstam og få frugt kun et par år efter. Are you kidding me? Andre anvendelser omfatter alt fra den kinesiske brug af pomelobladet i et rituelt bad som menes at rense en person og frastøde onde kræfter, til i landområderne i det indiske Assam at blive brugt af børn som fodbolde. Spilder velsmagende fruity goodness, hvis du spørger mig, og med en passende straf for så horrible mor.